vigtigste ting at forstå i det nye ROE-kort, det er medlemsgrupperingerne. Det er de forskellige typer af etikettergrupper og ROE-rettigheder. Hvis I går op under medlemmer, etikettergrupper, kan I se de grupper, som systemet er født med her, og der kan I også frit gå ind og ændre i den og tilføje en ny. Og vi har lavet 2 overordnede kategorier. En, der hedder etikettergrupper, og en, der hedder ROE-rettigheder. De forskellige etikettergrupper og ROE-rettigheder kan tilknyttes medlemmerne under medlemslisten. Det vil sige, det er dem, I her går ud og tilføjer på plus. I kan også fjerne nogen her. Og det er dem, der bestemmer, hvad det enkelte medlem har lov til på jeres side. Under ROE-kort for eksempel, der kan I jo sætte på, at det kun er visse grupper, der må bruge de forskellige registreringstyper. Og når man i ROE-kort angiver, hvem må hvad, så er det altid på det her etikettegruppeniveau, det bliver angivet. Det vil sige, det er her, I bestemmer, hvilke grupper må bruge den her starttype. Det er her, I også kan bestemme, for eksempel under bådtyperne, hvor I kan lægge rettighed ind. Der er det igen, at I kan gå ud og sige, jamen, det er grupperne, den kigger på. Så de grupperinger, et enkelt medlem har, det bestemmer, hvad et medlem kan og har lov til på jeres ROE-kortside. Det er også derfor, I kan under automatiseringer for eksempel sige, at hvis et medlem har roet 100 km indeværende sæson, skal de få en specifik gruppe, som måske giver dem lov til at bruge en specifik bådtype eller ro en specifik rute. Vi kommer mere ind på det her, fordi det er noget, vi berører næsten i alle moduler i det her system, så det kommer vi til at høre mere om.